Den gamle mand har havet, ni, og det er også slutningen på historien. Den gamle så de brune finder dukke op i det brede spor, som fisken formodentlig efterlod sig i vandet. Der var ikke tale om, at de ledte efter færden. De satte kursen lige mod jollen og kom svømmende side om side. Han surede rorpinden, gjorde skødet fast og tog køllen frem. Det var skaftet af en knækket over, han havde savet to og en halv fods længde. Han kunne kun bruge den ordentligt med en hånd på grund af håndtaget. Han tog fat om den med højre hånd, knudede den i hånden og holdt øje med hejerne, der kom nærmere. Det var Galaners begge to. Jeg må lade den første få godt fat, og så slå den på snudespidsen eller lige hjerneskaden, tænkte han. Hejen svømmede nærmere til hinanden, og da han så den nærmeste åbne gabet og sætte kæberen i fiskens sølvhvide side, løftede han køllen i vejret og lod den suse tungt og braven ned oven i hegns brede hoved. Han kunne mærke skinnet give efter som gummi, da køllen ramte. Men han kunne også mærke den faste hjerneskal under neden, og han så hegn igen, og han ramte den hårdt på snudet støt på spidsen, mens den gled ned fra fisken. Den anden haj havde været i dag med fisken flere gange og kom nu igen med åbent gab. Den gamle mand kunne se de hvide stumper af fiskens kød falde ud af mundvigene på den, da den med åbne kæber få løs på fisken og satte tænderne i. Han slog efter den og ramte kun hovedet, og hejen så på ham og flåede kødet af. Den gamle svingede igen kølen og slog efter den, i det den svømmede bort for at sluge kødet og ramte kun det svære, solide gummiskind. Kom an, Galano, sagde den gamle. Kom herhen igen. Hegnen kom faren, og den gamle ramte den, den lukkede kæberne. Han ramte den godt, og han havde løftet kølen så højt op, han kunne. Den gang kunne han mærke den nederste del af hjerneskallen, og han slog den en gang til på samme sted, mens sind sindigt flåede kødet og gled ned fra fisken. Den gamle mand så efter den for at se, om den kom igen, men ingen hegen viste sig. Lidt efter så han en af dem svømme i kreds i overfladen. Han kunne ikke se så meget som finden af den anden. Jeg kunne ikke regne med at få dem dræbt, tænkte han. Jeg kunne have gjort det i sin tid, men jeg ramte dem begge to alvorligt, og der er ingen af dem, der kan have det særligt godt. Hvis jeg kunne have siddet til mit begge hænder, kunne jeg sikkert have dræbt den første, selv nu jeg er så gammel, tænkte han. Han brød sig ikke om at se på fisken. Han vidste, at halvdelen af den anden var blevet ødelagt. Solen var gået ned, mens han havde været i kamp med hejerne. Det bliver snart mørkt, sagde han. Så skulle jeg kunne se skæret fra Havana. Hvis jeg er kommet for langt øst på, kan jeg se lysene i de nye badesteder. Jeg kan ikke være ret langt ude nu, tænkte han. Jeg håber ikke, der er nogen, der har været urolige for min skyld. Der er selvfølgelig ikke andre drengen der vil tænke på det. Men jeg er sikker på, at han stoler på mig. Mange af de ældre fiskere blev også urolige. Og flere andre, tænkte han. Jeg bor i en god by. Han kunne ikke tale til fisken mere. Det var den blevet for medtaget til. Så fandt ham noget ind. Du halve fisk, sagde han. Du fisk, som var... Jeg er ked af, at jeg gik for langt ud. Det har ødelagt os begge. Men vi har dræbt mange har, at du og jeg, og såret andre. Hvor mange har du dræbt i din tid, gamle fisk? Du bærer nok ikke det sværd på dit hoved for Han kunne godt lide at tænke på fisken og forestille sig, hvad den havde kunnet gøre ved en haj, hvis den havde svømmet frit i vandet. Jeg skulle have hugget sværet af, så jeg kunne have brugt det til at kæmpe med, tænkte han. Men jeg havde ingen håndøg, så kniven knækkede jo. Men hvis jeg havde gjort det, og kunne have suret det på det ene overskaft, så et våben, jeg så havde haft, så skulle vi have kæmpet med dem i fællesskab. Hvad skal vi gøre nu, hvis de kommer en nat? Hvad skal vi gøre? Slås med dem, sagde han. Jeg vil slås med dem til at dør. Men nu blev det mørkt, og der viste sig ikke noget sker, og ingen lys, og der var kun vinden, og det stødte pres i sejlet, og nu havde han en følelse af, at han måske allerede var død. Han lagde hænderne mod hinanden og følte håndfladerne. De var ikke døde, og han kunne fremkalde livets smerte bare ved at åbne dem og lukke dem. Han støttede ryggen mod agtertoften, og han vidste, at han ikke var død. Det fik han at vide af sine smertende skuldre. Jeg skylder alle de bønder, jeg lovede, hvis jeg fangede fisken, tænkte han, men jeg er for træt til at sige dem nu. Jeg må hellere tage sækken og lægge den om skuldrene. Han lå agter ud af styrede og spejtede efter skæret, der skulle komme frem på himlen, jeg har halvdelen af ham, tænkte han. Måske får jeg helt til at få den forreste halvdel med ind. Jeg skulle da gerne have en lille smule held. Nej, sagde han. Du mistede retten til din lykke, da du gik for langt ud. Du bliver nu ikke dum, sagde han højt. Og hold dig vågen og pas dit ror. Du kan få meget helt med dig endnu. Jeg vil gerne købe noget, hvis der er nogen steder, de sælger det, sagde han. Hvad skulle jeg betale det med? spurgte han sig selv. Kan jeg betale det med en tabt harpun og en knækket kniv og to blødende hænder? Måske, sagde han. Du prøvede forresten at betale det med 84'ens 20 dage på havet, og de var lige ved at sælge dig det. Jeg må ikke tænke sådan noget, frøl, tænkte han. Held er noget, der viser sig i mange skikkelser, og hvem kan kende det, når det er der? Men jeg vil tage imod det ved skikkelse, det så en hæde havde, og betale, hvad de forlangte. Jeg vil ønske at kunne se skæret for lysene, tænkte han. Jeg ønsker alt for meget, men det er det, jeg ønsker mest af alt nu. Han prøvede at sætte sig mere bekvemt til at rette ved roet, hvor det gjorde ondt, og så vidste han, at han ikke var død. Han så genskæret for lysene i byen på et tidspunkt, da klokken måtte være hen ad 10 om aftenen. Til at begynde med kunne de kun anes som det svage lys, der kommer på himlen, inden månen står op så kunne de ses klart over havet, der var blevet barskt og blæsende. Han sejlede ind i lysskæret, og han tænkte, at nu kunne det ikke være længe, før han kom ind i udkanten af strømmen. Nu er det slut, tænkte han. De finder man nok igen. Men hvad kan en mand stille op imod dem i mørket, uden et eneste våben? Han var stiv og øm nu, og han så, og alle de medtagende dele af hans krop gjorde ondt i nattekuglen. Jeg håber ikke, jeg skal til at slås med dem igen, tænkte han. Jeg håber så meget, at jeg ikke skal til at slås med dem igen. Ved midnatstid kæmpede han igen, og dengang vidste han, at kampen var forgæves. De kom i flok, og han kunne kun se de lysende morildstriber i vandet efter deres finder, når de kastede sig over fisken. Han slog med køllen efter hovedet, og hørte kæberne smække, og mærkede jollen ryste, når de tog fat dernede. Han slog desperat efter noget, han kun kunne føle og høre, og han mærkede, at der var noget, der greb kølen, og den var borte. Han rokkede råpinden ud af roret og slog og huggede med den. Han holdt den med begge hænder og lod den suse ned, atter og atter. Men de var hen ved borgen nu og angreb enkeltvis og i flok. De flåede stykker af kødet, der lyste af mor i ned i vandet, når de gik omkring for at gøre et nyt indhug. Til sidst var der en, der gik løs på selve hovedet, og så vidste han, at det var forbi. Han huggede rorpinden ned i hovedet på hajen, der havde sat tænderne i fiskens vældige hoved, og det var ikke så let at få i Han svingede natter af og atter. Han hørte den knække og støtte efter hajen med den splindrede ene. Han kunne mærke, at den trængte ind, og han vidste, at den var skarp, og han støtte den ind igen. Hajen gav slip, vendte rundt og forsvandt. Det var den sidste haj i flokken, der angreb. Der var ikke mere æde for dem. Den gamle kunne næsten ikke få vejret, og han havde en underlig smag i munden, som man kår og lidt tydeligt, og han blev et øjeblik ængselig for det. Men det var ikke ret meget. Han i havet og sagde, Vær god og spis, og bil jeg bare ind i at dræbte en mand. Han var klar over, at han var slået ud nu. Endeligt og uhjælpeligt og han gik hen i agterstavlen og så, at den knækkede ind af rorpinden godt kunne anbringes hul i hullet i rået, i hvert fald godt nok til, at han kunne styre. Han tog sækken om skuldrene og bragte jollen i kurs. Jollen var blevet let, og han havde ingen tanker eller følelser af nogen art. Han var ude over det alt sammen nu, og han styrede jollen med kurs mod hjemstedet så godt og så klogt han kunne. I løbet af natten var der hajer, der gik løs på skelettet, nærmest som folk, der skraber smule sammen fra bordet. Den gamle ensede dem ikke, og ensede ikke noget som helst andet end styringen. Han lagde kun mærke til, hvor let og hvor godt jollen sejlede, nu hvor den ikke mere havde en stor vægt ved siden. Hun er god, tænkte han. Hun er rask, og hun har ikke taget nogen skade med undtagelse af rorpinden. Den er let nok at stade. Han kunne mærke, at han var kommet ind i strømmen nu, og han kunne se lysene fra badestederne langs kysten. Han vidste, hvor han var nu, og det var ingen sag at komme hjem. Vinden er der i hvert fald, vores ven, tænkte han. Så tilføjede han, en gang imellem. Og det store hav med vores venner og vores fjender, og sengen, tænkte han. Sengen er min ven. Bare sengen, tænkte han. Sengen ville være dejlig. Det er let, når man er slået ud, tænkte han. Jeg har aldrig vidst, hvor let det var. Og hvad er det, der har stået mig ud, tænkte han. Ikke noget, sagde han højt, men jeg gik for langt ud. Da han sejlede ind i den lille havn, var lysene på terrassen slukket, og han så alvejs i seng. Vinden havde stadig taget til, og det blæste stærkt nu. Men der var stille i havnen, og han sejlede hen til den lille stenede plads under klipperne. Der var ingen til at hjælpe ham, så han trak båden så langt op, han kunne. Så steg han ud og fortog den ved en klippe. Han tog masten ned og rullede sejlet sammen og bandt det. Så tog han masten på skulderen og begyndte at gå opad. Han stansede og så sig tilbage. I skæret fra gadelygterne kunne han se fiskens store hale rave et godt stykke op bag jollens agterinde. Han kunne se den afpillede ryggrad som en hvid stribe og hovedets mørke masse med det fremspringende svær, fisken i hele dens nøgenhed. Han begyndte igen at gå opad og da han var kommet op, faldt han og lå i nogen tid med masten over skulderen. Han prøvede at rejse, men det var for vanskeligt, og han blev siddende der med masten på skulderen og så på vejen. Der kom en kat forbi på den anden side. Den passede sig selv, og den gamle mand så på den. Så sad han bare og så på vejen. Men til sidst lagde han masten og rejste sig. Han tog masten op og tog den på skulderen og begyndte igen at gå hen ad vejen. Han måtte sætte sig ned fem gange, før han nåede sin hytte. Da han var kommet ind i hytten, stillede han masten op i væggen. Han fandt en flaske vand i mørket og tog sig en slurk. Så lagde han sig på sengen. Han trak tæppet op om skuldrene og ned over ryggen og benene. han så med ansigtet nedad mod aviserne og armen ud til siden og håndfladerne opad. Han lå og så, da drengen kiggede ind ad døren om morgenen. Det blæste så stærkt, at robådene sandsynligvis ikke gik ud, og drengen havde sovet længe og var så gået ind til den gamle mands hytte, som han havde gjort det hver morgen. Drengen så den gamle mand træk vejret at og så så han den gamle mands hænder, og han gav sig til at græde. Han listede ganske stille ud for at gå hen og hente noget kaffe, og han græd hele vejen. Der var mange fiskere nede i jollen, og de stod og så på på det, der var suret fast ved siden af den, og en af dem stod ude i vandet. Han havde rullet bukserne op og målte skelettet med en stum Drengen gik ikke derned. Han havde været der før, og en af fiskerne havde lovet ham se efter jollen. Hvordan har han det? råbte en af fiskerne. Han sover, råbte drengen. Han brød sig ikke om, at de skulle se ham græde. Lad være med at forstyrre ham, han var 18-fod fra snude til hale, råbte den fisker, der stod og målte. Det vil jeg gerne tro, sagde drengen. Han gik hen på terrassen og bad en kande kaffe. Varm og med masser af mælk og sukker. Er der andet, du har brug for? Nej. Bagefter skal jeg høre, hvad han kan spise. Det var en fisk, sagde ejeren. Jeg har aldrig hørt om sådan en fisk. Det var forresten to gode fisk, du fik i går skidt med min fisk, sagde drengen, og han gav sig igen til at græde. Vil du ikke have et eller andet at drikke, spurgte ejeren. Nej, sagde drengen. Sig til dem, at de skal lade Santiago være i fred. Jeg kommer igen. Sig til mig, at jeg er ked af det på hans vejen. Tak, sagde drengen. Drengen bar den varme, kan kaffe op til den gamle mands hytte og sad hos ham til han vågnede. På et tidspunkt så det ud, som om han var ved at vågne. Men han var faldet i dyb søvn igen, og drengen var gået over på den anden side af vejen for at låne lidt brænde, så han kunne varme kaffen. Til sidst vågnede den gamle. Bliv bare liggende, sagde drengen. Drik det her. Han skinkede noget af kaffen op i et glas. Den gamle mand tog den og drak den. De slummer ud, Manulin, sagde han. De slummer helt ud. Men han slog dig ikke ud. Det var ikke fisken. Nej, det var det ikke. Det var bagefter. Pedrico har lovet mig at se efter jolden og grejerne. Hvad vil du have, der skal gøres med hovedet? Pedrico kan hugge det i stykker, så vi kan bruge det i rosen. Og sværet? Du må få det, hvis du vil have det. Det vil jeg gerne, sagde drengen. Og nu må vi bestemme os til, hvad vi skal gøre ved alt det andet. Har de søgt efter mig? Ja, selvfølgelig med kystbevogning med skibe og med flyvemaskiner. Havet er meget stort, og en jolle er lille og svær for at øje på, sagde den gamle. Han lagde mærke til, at det var morsomt at have nogen at tale med i stedet, for kun at tale til sig selv og til havet. Jeg savnede dig, sagde han. Hvad du fanget? En den første dag, en den anden og to den tredje. Det var godt. Nu skal vi fiske sammen igen. Nej, der er ikke held ved mig. Der er ikke helt ved mig mere. Skidt med held, sagde drengen. Jeg skal nok bringe det held, der skal til. Men hvad siger din far og mor? Jeg er ligeglad. Jeg fangede to i går, men vi skal fiske sammen nu, for jeg har stadig meget at lære. Vi må se at få fat i et godt fangsbyd og sørge for altid at have det mere bord. Du kan lave spidsen af et fjederblad fra en gammel fort. Vi kan få det slebet i «Gurna bakao. Det, det må være skarpt og ikke for skørt, så det knækker.» En kniv knækkede. «Jeg skal nok skaffe dig en anden kniv og sørge for at få det blad slibet. For mange dage tror du, det er en stærke bliser vi vare?» «Tre dage måske. Måske længere.» «Jeg skal sørge for, at det kommer i orden alt sammen», sagde drengen. «Sørg nu for at få hænderne raske, gamle.» «Dem skal jeg nok tage mig af.» I nat spyttede jeg så underligt og havde en fornemmelse af, at der var brækket noget i brystet. Det må du også se at få i orden. Læg dig nu ned, gamle, så skal jeg hente din rene skjort og noget at spise. Skaf mig alle aviserne for den tid, jeg har været væk, sagde den gamle. Du må skynde dig at blive rask, for jeg har meget at lære, og du kan lære mig det alt sammen. Var det er en tur. Det kan du tro, sagde den gamle. Jeg henter maden og aviserne, sagde drengen. Ha' det godt, gamle. Jeg henter noget hos købmandens dine hænder. Husk nu at sige til Bedrico, at han må få hovedet. Ja, det skal jeg nok. Da drengen gik ud af døren og ned ad den støvede vej over koralklippen, græd han igen. Samme eftermiddag var der et rejseselskab på rejsen, og en af de kvindelige deltagere stod, stod så ned i vandet, hvor hun mellem tomme ølflasker og døde kugedager fik øje på en stor, lang, hvid rygrad med en vældig hale. Den steg og sank og svejede med tidevandet, mens der blæste en stiv østenvind med stærk søgang uden for havnen løbet. Hvad er det? spurgte hun en af tjenerne og pegede på den store fisk lange rygrad. Den lå sammen med et andet affald og ventede kun på at gå ud med tidevandet. Tiburon, sagde tjeneren, hej. Han prøvede på at forklare, hvad der var sket. Jeg vidste ikke, at jeg havde så smukke, elegante haler. Det vidste jeg heller ikke, sagde hendes mandlige ledsager. Op i vejen lå den gamle mand igen og så i sin hyde. Han lå stadig og så med ansigtet nedad mod aviserne, og drengen sad hos ham og så på ham. Den gamle mand drømte om løverne. Og det var slut på den gamle mand og havet.